Vi er nået til det 7. og sidste heat af herrenes 100 meter frisvømning. På bane 1 skal vi se Asbjørn Garne fra Gentofte. På bane 2 Søren Meyer, Hvidovre. Bane 3 Kevin V. Christensen fra Arum. På bane 4 Alfred Christensen fra Landskrona. På bane 5 Jonas Lipsi Berding fra Gladsaxe. På bane 6 William Matras fra Gladsaxe.